Jo folkens, jeg har rigtig gode nyheder, fordi at jeg skal nemlig ned til der, hvor mit merchandise, t-shirts og trøjer osv. bliver lavet. Så hvis I bestiller hen ad weekenden inden mandag kl. 12.00, så får I altså en autograf på jeres t-shirt. Det er selvfølgelig noget, I selv kan vælge, men til jer, der gerne vil have en autograf på noget af jeres tøj, så er det altså nu, I skal til at bestille inde på maxa.dk. Jeg viser jer lige hurtigt, hvordan det fungerer. I er inde på min hjemmeside her, og så ruller jeg så ned. I finder det, I gerne vil have. Jeg tænker, jeg vil have sådan en t-shirt her. Jeg vælger den i large, og så vælger jeg den i sort. Trykker du altså læg i indkøbskurv her, bum, så popper den op her. Så sætter du den, så går du ind i indkøbskurven her, bum. Og så her skriver du så i selve ordrebemærkningen med, at jeg vil gerne have autograf. Skriver du bare her, og så bestiller du på maxa.dk, #reklame for mig selv. Så skynd jer at gøre det inden mandag kl. 12.00, så jeg tænker, det er mega fedt. Maxa, det her sker, når jeg dør i Fortnite. Har du drukket en energidrik eller sådan noget, Rexy? Nej, det må jeg desværre ikke. Ja, det jeg tror også, det er godt nok. Jeg må da sige, du har brugt mange penge. Ja, for satan, Boldfred. Jeg har i hvert fald brugt 17.000. Åh, nå. Er det så dine egne penge, der? Nogle af dem. Har fuld flag retail. Eller bruger Rexy sit mors kreditkort, uden at det have fået lov? Det har jeg faktisk godt på et tidspunkt, men det taler vi ikke om. Fik du lov? Nej. Ah, for helvede, Rexy. Ellers ville jeg jo ikke kunne spille på noget. En med. Okay, det er rigtigt. Ja, tak. Frederik, tak for at fortsætte dit sub til august. Lad os lige få det hype, mand. Mini Maxa, han er sød. Det er dejligt at kunne træne igen, Maxa. Er det fandme skønt. Det er fandme dejligt. Jeg ikke klager ikke. Det er fandme godt. Kæft, det her fandme savnet. Det er fandme helt underligt. Det var en hård tid. Ja, for satan. Ens hverdag blev lige pludselig vendt. Ja, tak. Hvem var det, der tog medkittet, Rixi? Hvad? Du tager det bare, du tager bare med. Der er bål hernede, så lad være bare med at poppe det. Jeg har en mini til her. Jamen for helvede. Du skal ikke græde, Rixi. Vi vinder det her game. Laver det, Boldfred. Du kommer på YouTube. Okay, Boldfred har lige sagt, at du får lov til at spille næste game, og det er det game. 50 kroner mere, eller smidt 50 kroner mere, skriver. Du får lov til at spille et game til. Åh, der er Big Shield her for Big Boy. Det er mig. Ryk dig bare til. Ja. Der er også en, der... Der kommer skidt. Lad os få noget højt i chatten. I vinder det her game, som er stille med dig for. Skal vi hvem er det? Hvem er det? Død. Skar til mig. Wow. Nå, nice. Kom, vi launcher. Hvad er mig? Jeg tror, det er en bot, det her. Åh, det var ikke så smart. Det var ikke smart, det der. Skal jeg lige donate 200 kroner? Nå, nej, det var fandme det sidste måned, det der. Rip, mand. Tak for det, Jonas. Kan du lave noget content? Nice. Godt loot og sådan noget så der. Så var det glad. Only shotgun challenge, 60. Rip. Nej. Sådan er det fint nok. Dollar. Wow. Nå, han havde doneret 171 kroner til at starte med. Nu mangler lige 2 kroner. Ej, det er så uheldigt. Krydser fingre. Du er ærligt talt for syg til mig. Nej. Du er den plads nok til. Så er der en kvalitet. Ja. Tusind tak for det. Lad os få det hype i chatten. Han er hernede. Ej, Christina, tusind tak for at købe merch. Lad os lige få noget hype i chatten for Christina. Jeg kan ikke lide det. Så han low maxen. Ej. Jeg lønner til at komme sammen med en pro-spiller, der hedder Maxa. Men det gjorde jeg. Der er to hernede, der... Jeg prøver at komme... Åh, oh, han er low. Oh, nice. Stormgun. Oh my god. Nej, han... Ej, han har streamer loot, mand. Hvordan kan du bevæge dine fingre så hurtigt, Maxa? Det er awesome. Jeg forstår det ikke. Nej, vi skal norskere fra Brille! Hvordan jeg kan... Du ved, jeg har bare noget, der hedder hurtige fingre. Jeg er født med hurtige fingre. Nej, vi norskere fra Brille. Det er jeg fandme ikke, man. Pikker ikke sådan. Nej, vi norskere fra.
Kom nu, Maxa. Jamen, jeg er pickaxe af ham. Nej, jeg har en idé, Men det skulle jeg måske ikke prøve på. Se her, hvad jeg kan gøre. Nej, du rammer jeg engang. Og nu bliver jeg skudt på, det kan jeg. Hvor er han henne? Ej, jeg har den der bug igen. Jamen, det har man jo helt igen nu, Maxa. Nå, GG, man. Er det ikke jeres tredje game? Nej, var det ikke anden game? Nej, det er anden. Anden game. Et game til Boldfred, eller hvad? Ja, jeg må godt tage til game. Ja, det var det. Det var anden game, så sidste game her. Og så får du invite efter det her, Boldfred. Så den nye YouTube-video, Maxa. Rexy begynder at græde, XD. Jeg har behovet det, man. Det er ikke engang kappe, det gør jeg. Du har også nemt månedens big boy Boldfred på 440 nu. Nemt, Boldfred. Hej, mand. Ja, John. Alt for smadret, Boldfred, han gør det endnu en gang, mand. Hvad har du egentlig at sige til det, Jonas? Er du også ked af det nu? Oh, break. Ja. Ja, talk. Lazy. En lazy. Lazy lake. Lazy. Så kom, Anton. Ja, du skal være rolig, Dingo XD. Hvem er dagens topdonator? Det er Boldfred på 440 crowners. Prøv at overveje, at du får doneret 1 million i... Kæft, men jeg ved ikke engang, hvad jeg vil gøre. Har du egentlig hørt det med Marcus HD, Maxa? Var det med, at han blev anholdt, eller hvad? Ja. Ja, det har jeg godt set. Ja, det er fandme vildt nok på grund af det. Jeg synes bare sådan, du ved, politiet har bare ikke så meget tid til alt muligt andet. Du ved, så, altså, du ved, det er sådan lidt, hvorfor bruge tid på sådan noget som politi, du ved? Der er ikke corona mere. Ja, åbenbart. Hvad fanden skal tage sig til? Ja, det er også det, nu er der ikke corona mere, nu har det. Jamen, det var noget med, han havde kaldt en politibetjent idiot og sådan noget over nettet. Ja, ja. På en YouTube-video, så blev han så... Ja, på en YouTube-video. Og så var det en anholdelse for det. Det synes jeg for smadret. Ærligt talt, okay, du ved, så den der faktisk ringer har brug for hjælp og sådan noget. Jamen det må I selv ordne og sådan noget. Vi skal lige ud og anholde ham her. Ja. Så pas på, hvad du siger i din video, Maxa. Ja. Tak for det. Ja. I er dejlige. Jeg elsker politiet, ikke Sten? Okay. Okay, jeg bliver anholdt nu, ikke Sten? Hvis der var en, der donerede en mail, så tror jeg nok, dit kort ville blive spærret. Ja, min bank ville bare ringe til mig med det samme. Hvorfor har du en million? Hvorfor du lige fået overført 1 million på din bankkonto? Jamen, ja, XD. Maxa, hvis jeg vinder en stor lotto, så sender jeg penge til dig. Åh, oh, nå. No. Hvis du vinder 25 kroner, hvad gør du så? Nej, til dig. Jo, hvad så, Andersen? Ja, det er også det, Jonas. Jeg forstår det heller. Jeg synes, det er plat. Jeg synes simpelthen, det er til grin. Du ved, fordi... Altså, jeg har da hørt mange historier om, hvor politiet aldrig dukker op og sådan noget. Så er det faktisk, hvor man faktisk har brug for politiet. Og så dukker politiet op på grund af, at man er blevet kaldt for idiot. Det er jo helt hul. Ja. Men så kan man jo... Så har han jo content til sin YouTube-kanal. Ikke det? Kæft, vi er langt til zonen, gutter. Har du sgu meget til over os for ham, du snakker om? Ja, okay, Anders, men det er jo også svært at sige mening. Altså, nu kender jeg jo Mark personligt og sådan noget. Jeg har ikke noget mod ham overhovedet. Det er sgu ikke. Jeg tror ikke, der er så mange, der har noget imod ham, men jeg tror... Ja, jeg tror ikke lige... Fik sig altså, jeg tror at tænke selv, men måske ikke kan lide hans videoer, men... Hvad, har du egentlig ikke også snart ferie, Andersen? Eller har alle ikke generelt snart ferie? Jo, den 27. Åh, oh, nå. No. Det ser sejt ud! Det ser overhovedet ikke dejt ud! Har du ham der er blevet tegnet i børnehaven der? Det ser overhovedet ikke sejt ud! Øjeblik! Jeg optager lige sammen! Du skal... slap af, Rexy! Easy, ikke? Stille og roligt! Oh shit, man! Lækkert, Andersen, lækkert, man! Michelle har allerede fået den 19. Jeg vil bare ikke dø. Hvad laver du egentlig, Rexy? Hvad foregår der egentlig? Det her er det gale hus, mand. Det her er det gale squat, tror jeg nærmest, det er. Kom nu. Så Jonas og mig, vi er hasta la vista, baby. Vi stikker af, mand. Ja, for satan. Det er det gale squat, mand. Det her det er... Vi kører du. Vi kører to gange du. Du har Rexy, Froggy. Jeg har Jonas. Ja, Froggy, du har Rexy, Mickey. Jamen, hvorfor går du så op, hvis du skal have dig med? Jo, der er ikke meningen. Skal vi så hoppe ind i Game Channel, eller hvad, Jonas 16? Lad os gøre det. Og der er nogen herovre, Maxa. Ja, okay, fair nok, Andersen. Det var også... Altså, det er jo... Jeg laser ham.
Han er nakket. Pas på det andet hold der. Du er seriøst den største... Ågård, det er dig, der er den største legende. Tak for... Tusind tak, Ogre. Jeg går lige der, den her ikke er. Ej, hvad foregår der? Hvad laver ham der? Jeg har minis her, Jonas. Jeg har også minis. Okay, fint nok. Nå, kom Max, vi tager båden igen. Det her. Ej, det er ham der ude på den der båd der. Jeg har brug for Max, jeg har kun 200. Der er nogen der. Jo. Hvad foregår? De havde ikke nogen våben, dem der, hvad? Nej, hvad? Det er stream-snipers, mand. Det er Iceman. Det er i stream-snipers. Laver de dem her, det er stream-snipers? Nej, finish. Hej, hvad? Og zonen, shit. Kom, Max. Sådan der. Holy moly, mand. Og nu er jeg i hvert fald zonen. Og slukker. Christian, det her er det sidste game. Ser I nogen? Har I launchpad og sådan noget? Ja, der er nogen der, derovre. Har jeg Rexy? Jeg har. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke stiller på det. Maxa! Du er god til at holde, Maxa. Jeg optager ligesom min kammerat Scooter gik der lige rart. Ja, okay, Andersen. Jeg tror heller ikke, den er lige så god som den i Fortnite. Den har jo liv. Jeg ved ikke, hvor mange liv din ven Scooter havde. Extinct. Jeg har bare blandt af Boombo. Bagfra. Hvorfra? Maxa, er vi ikke med dig? Maxa? Ja, jeg er med. Du må ikke dø, Maxa. En laser dernede. Nice. Åh, okay. Oh, fuck, man. Okay. Ja. Jeg kom ind, eller? Jeg mangler Mads. Ja, og... Oh, der er nogen, der kommer der. Og der er en på mig. Den på mig. Jeg ramte ham. Ned med ham. Nej, møller. Ej, må jeg ikke få den, Maxa? Jo, her. Herover, Maxa. Okay, 300, mand. Ej, bagfra, eller hvad? Ja, der er en, der sniper efter mig. Men... Lad os bare lige fokusere på at komme ind i zonen. Ham der, Maxa, hent lige cheeseburger, din mate skal være med. Eller uden pickles, XD. Der, hvor vi kan have mega mange pickles, eller hvad? Jeg ved ikke. Vi skal også holde med ham der bagfra, Maxa. Jeg tror, det var ham der. Hold oh shit, jeg holder mig. Hold mig, din fede hund! Åh, slap af, mand. Hvems hund er det? Det er min, det er væk. Den er ikke dum, er den der? Jo, den er rigtig dum. Der er mega mange herovre. Der er tre herovre. Hun, der har et mini. Ej, mand. Næsten trækker ham der. Hvad er ham der? Lidt ned. Han havde tech. Han tager mig. Ej, han fyrer på mig med tech. Nej. Akavet fight, det der. Reboot. I kan ikke reboot. Jo, så skal I over mod Shark. Okay, vi går og rebooter ham, drenge. Okay, kom. Kan I gøre det, mand? Kan det gale sgu? Ja. Jeg har launch, jeg har launch. Okay, okay. Det er kineserne, skulle noget på min skole i dag, så kunne ikke være med. Fair nok, Trickster. Hvad så, mand? Ja, så... Ej, I skulle ikke smadre dem der! Ej, du der for helvede. Jeg skulle have noget shield. Der ligger en tag her, Maxa. Nice. Lav lige backflip. Skud og sådan noget, kan I give mig noget der også? Eller har I droppet? Ja, jeg har. Nice. Ej, vi mod et squat. Nice, og rocket før. Plejer der ikke at være noget under her også? Jo, der er big shield her, ikke? Nice. Big shield for big boy. Jeg har bare sunget lidt lort. Hvad er det, de har bowlet? Om de spiller på en numse, eller hvad de spiller på? På en numse ligefrem. Ja, det har jeg gjort dem for. Ja, det er lige at slippe. Okay. Okay, det er nok her! I kiggede ikke nok, jeg lukkede ind ud og kiggede på skærmen. Åh! Der er en her over close. Han er... Åh, jeg laser ham. Ej, han er dum, han launcher. Han laser ham. Så er jeg prøvet. Åh, jeg er fucket! Cracker! Let's go! Det gale squad, man. Men det er det virkelig. Ej, man. Nå. GG, man. Okay. Max again, Max again, Max again, yeah. Max again, Max again, Max again, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er Max again. Er vi enige eller hvad?